Sofie, du laver 6 huller derhen. Så går jeg ud og ser, hvordan her var sammen med Frida Sunke. Vi har haft en række forskellige forløb i Edison. Et af dem handlede om at bygge musikinstrumenter med fokus på musikkens funktion. Der tog vi simpelthen afsæt i dels hvad instrumenterne kan, men så også i, hvordan vi bruger musik i vores hverdag til fest, når vi er alene, når vi er sammen med andre. Og så gav vi simpelthen børnene opgaver med at skabe instrumenter, samle instrumenterne til at løse en helt speciel opgave. Og nogle af de eksempler, vi har leget med, er at fedte for inspektøren, at skabe god stemning på lærerværelset, lave hygge på biblioteket, skræmme en parallelklasse, kalde til frokost, skabe musik til bevægelse. Et af undervisningsforløbene her i det her Edison-projekt foregik på en skole, der havde meget stor aula. Altså meget stort rum i midten, og alle klasseværelser var ligesom rundt om. Der var projektet at bygge kæmpe instrumenter og udnytte de her dimensioner i det her rum til noget musikalsk, men på rummets præmisser. Kan du godt nå? Det, der virker i det her forløb med kæmpe instrumenter, det er, når vi trækker strenge fra den ene side af rummet over til den anden, har vi lige pludselig en mulighed for at begynde at spille på det her rum. Det her rums egen resonans. Der var også nogle lange rør, PVC-rør, der blev monteret fra første sal og helt ned i stueetagen. Når man spiller på dem, så siger det pum, pum, pum. Det lyder fantastisk. Og det her, den her fysiske dimension, i stedet for den lille panfløjte, vi sidder og blæser i, så har vi lige pludselig noget, der rækker, der fylder flere etager, og som kan høres. Samtidig bliver eleverne også bevidst om, gud, hvor er der egentlig meget baggrundslarm. Altså, når det er frikvarter, så kunne de jo næsten ikke spille på deres instrumenter, fordi der var rigtig meget larm. Kan I tige stille? Vi er i gang med at spille på det her instrument. Så bliver der også en bevidsthed om, hvad det er for et lydlandskab, skolens rum er. Et andet forløb, vi arbejdede med, det handlede om geografi og materialer. Altså det, at vi rundt om i verden har forskellige materialer til vores rådighed, det skyldes ganske enkelt, at vi lever i forskellige klimazoner, forskellige plantebælter. Hvad er det for materialer, vi har til vores rådighed? Kan man diskutere med børnene, hvilke musikinstrumenter opstår, når man er i polaregne, og hvilke musikinstrumenter, der er opstået, når man bor i regnskoven eller i en ørken, eller hvad ved jeg. På den måde bliver geografi lige pludselig omsat til noget, vi egentlig godt forstår, nemlig musikinstrumenter. Hvad er det så, vores instrumenter er resultatet af? Er det regnskovene i Centraleuropa osv.? Og den form for, hvad skal man sige, materialereflektion kan så igen skabe nogle nye overvejelser om musikinstrumenter. Men nu har vi så nogle andre materialer til rådighed. Hvad kan erstatte det? Jeg synes, noget af det, som projektet Edison her har vist, både os og de andre involverede parter, er, at byggeprocessen i sig selv er fantastisk. Og hvis man kan få koblet en kulturinstitution på, hvis man kan koble et museum på, hvis man kan koble et orkester på, eller en nærliggende musikskole på den her proces, eller en komponist ind i processen, giver det bare processen et ekstra spark. Men det skal ikke forhindre folk i at gå i gang med det her, fordi selve byggeprocessen har en masse faglighed, som eleverne kan få en masse ud af. Det her med at få inddraget en anden faglighed ind i processen, giver bare processen et ekstra spark og åbner op for nogle andre vinkler og elementer, som kan bidrage til elevernes læring i den her proces.